I weekenden var jeg til Sjællandsmesterskaberne i styrkeløft, hvor jeg havde 2 atleter, som skulle konkurrere. Først op var Louise, som stillede i minus 63 kilo klassen. Efter en åbner på 115 kilo og et andet forsøg på 120 kilo, så sprang vi til 125 kilo, som ville være en 2,5 kilos PR. Den var hård og grim, men den kom fandme op. Det er kun 3 kilo for Danmarksrekorden i master squat. Videre til bænkpres. Louise har haft en del skulderbøvl op til konkurrencen, men 4 år ude, så ændrede vi en lille smule på hendes teknik og hendes program, og alle smerter forsvandt. Så det, at det lykkedes med en 75 kilo bænkpres, som er en 2,5 kilo stævne PR, det er en kæmpe succes. Sidste løft var dødløft, som er gået rigtig godt på det seneste. Louises stævne PR var 140 kilo, og i dag så lykkedes med at løfte 150 kilo. Det vil sige 10 kilo stævne PR. Vi forsøgte os også med 155 kilo bagefter, men desværre så var der bare ikke lige styrken til det i dag. Det endte med en guldmedalje i minus 63 kilo klassen og en 4. plads på tværs af alle kvinder og vægtklasser. Min anden atlet var David, hvilket var hans allerførste stævne i styrkeløft. Så vi åbnede stille og roligt ud i squat, men endte alligevel med at sætte en 2,5 kilos all-time PR på 182,5 kilo. I bænkpressen gik det fænomenalt, og han endte med at sende en 5 kilo all-time PR på 130 kilo. Fuldstændig vanvittigt, for den så stadigvæk ret nem ud. Til sidst stod den på dødløft, hvor der havde været en lille smule problemer med lænden i løbet af foråret, så han har ikke prøvet at løfte sådan rigtig tungt før i dag til stævnet. Men det gik sgu meget godt, og han fik 217,5 kilo, som også var en 7,5 kilos all-time PR. David fik 27 ud af 27 hvide lamper og sat PR på alle 3 løft, så det er sgu noget af en succes for sit første stævne. Like og følg for flere videoer.